Skal vi lave selvmord challenge? Nej, det er Please, kan vi gå udenfor og lave selvmord challenge? Det er så dårligt. Kan vi ikke godt gå udenfor og lave selvmord challenge? Kan vi ikke godt? Men så skal det også på YouTube. Jeg har jo gjort det her før med en lille bitte portion, og det er virkelig ubehageligt, fordi du kan jo ikke trække vejret, og det tørrer ud i din mund, og det brænder. Ja, det sidder sådan ikke specielt meget. Jeg ved ikke engang. Okay. Har du nogen, der ødelagt? Nej, jeg har ikke. Nej, den er ikke ødelagt. Skal der... Nej, det skal ikke top på, det gider jeg ikke. Nej, Samson, nej! Ja. Så er vi her bagud. Jeg har altså ikke fået det. Jeg er bange. Det har jeg Jeg er også. sådan bange, gør det ikke her ondt? Jo, sådan, kører den. Nej, det magter ikke det der, vi hoster hinanden i krydderen. Hvis vi gør det der, hvis vi... Jeg er legit bange. Altså, det ligner ikke vildt meget, vel? Men altså, det er fucker meget. Sådan, 3, 2, 1. Jeg må godt ligge ud og pisse. Okay. Nej. Øj, men... Hold Hver gang jeg trækker vejret for at hoste, så suger jeg bare mere af det her kanel. Hvad er det? Smager det som fucking jul? Gå her! Jeg er baby. Øj, nu er jeg over. Det kan ikke anbefales det her, lad være med at gøre det, det er virkelig dumt. Det var værre end jeg havde regnet med, fordi sidst jeg gjorde det, så brændte det bare i munden. Nu kan man bare ikke få det rundt i munden. Ej, men nu er det klamt. Jeg er bange for vores overhåb, tror vi er mærkeligt. Det er vi også. Nu er det ned på hænden. Men ja, så har vi i hvert fald gjort det. Er vi mænd nu? Nej, det er vi vel ikke. Vi har slugt det. Der er ikke rigtig så meget mere i det. Tak fordi I så med. Fuck, jeg skal pisse. Det der kommer til at blive umuligt at rydde. Farvel. Hej hej.